I dag skal det handle om VGA Explorer Euro 2 CDI. Det er den, der sidder der. Den sidder på din venstre side. Hvis du har sådan en her, og den sidder inde i over på den her side, så har du enten Euro 4 eller 5 eller nyere, efter den her video kommer ud. Vi er kun nået til Euro 5 lige nu. Så er den her video ikke for dig. Den her video handler om den der. Og det jeg siger om den der, det virker altså ikke for den her. Fordi det er en helt anden måde, at den her den fungerer på. Og den der, den har vi ikke lyst til at snakke om. Den er faktisk ret grim. Det er sådan noget Kina noget. Den her, det er din CDI. Og du kan se her, oppe til højre, det er en CDI 30 km i timen. Ledningerne ser ikke normalt, jeg tænder noget lys, ser ikke normalt sådan her ud. Det er en ledning, jeg selv har lavet. Normalt så ud af, kan lige kigge igen, det stik nede til venstre. Så vil der komme en lille ledning ud, og så et stik, og så til en anden ledning. Og det vil altså sige, at det stik, det kan du hive fra. Hvorfor vil du hive det stik fra? Det er fordi, det stik, det går ned til en ledning her, og så går det ned til dine føler på indersiden her, der måler dine omdrejninger i koblingen, som er basically det samme som at måle, hvor hurtigt du kører, fordi den kender jo selvfølgelig din gearratio, så den ved med en føler her, hvor hurtigt du kører. Og derfor så sender den signal op hertil, så din CDI ved, hvor hurtigt du kører, og kan begrænse ved 30. Og hvis du bare vil hurtigt afbegrænsen, så hiver du stikket her. Bum, så kører den 55-60 km i timen, hvis alt andet ellers er standard. Og selvfølgelig kører som smurt. Det jeg har gjort er, at jeg laver den ledning her. Og i stedet for bare at føre den ned til her, så skal den lige op igennem det stik der. Som, når du bliver stoppet af her officer, så smiler du selvfølgelig bare flink, for du har ikke gjort noget. Du stiller din fod op på den der, og så holder man jo selvfølgelig altid hånden herop for lige at, rykke knaller den op på foden. Og så kan du lige trykke på knappen. Det er sådan, jeg har sat min CDI op. Det kan du også gøre, eller du kan bare hive stikket dernede. Og det her, det er så kun på Euro 2'ere. Sikkert også alle mulige andre knaller der, men jeg ved, det er sådan, det fungerer for Explorer.